Hej og velkommen til endnu en episode af Minecraft. Så kommer han brassende ind. Ja. Og i dag Endnu en episode af Minecraft. Og vi kommer op fra minen. Med nogle gode gamle sager. Og Skal vi ikke lave en ovn mere? Nå, jeg ved, vi kan. Ej, shit, mand. Prøv lige at lave en ovn mere. Nå ja, det var klogt. What, fik vi med kul med op? Jo, der. Ja, men stadigvæk. Og du synes, det er lidt, eller hvad? Men velkommen. I dag er det Jens. Eller, det er det, mit brornavn hedder. I dag spiller mig, Hjalte. Jeg er ligeglad med det. Selvfølgelig. Jeg sætter lige nogle fakler rundt omkring, sådan når vi ikke har den på peaceful, så spawner der ikke mobs. Ikke lige her. Hvordan de kan ikke spawne der, hvor der er lys. Nemlig. Så nu er det ved at være nok. Det er vist fint, det der, tror jeg. Ja. Ej, gå du væk, dumme træ, mand. Skal vi ikke også begynde på taget? På taget? Det skal ikke bare være fladt, skal det? Nej, det skal nok ikke. Jeg synes, det skulle sådan noget spidsagtigt noget. Jeg har stadig noget Pepsi. Vi kommer lige igen efter 2 sekunder. Jeg skal bare lige hugge nogle træer. Så er vi tilbage og har noget træ. Ja. Og vi skal nemlig lige begynde på... Ja, I ved det. Taget. Og så skal resten bare være der. Vi skal... Du går ikke, hvor vi fik. Nej, jeg skal bare lige... Den her trappe er der ikke for evigt, det er bare lige til... Du ved... Jeg gør det her. Hvad synes du om sådan, hvor det går sådan... Jo, vi kan bare prøve. Ja, vi skal godt nok lave noget mere, men... Okay, godt, den er i gang med armen. Så kan vi også snart få noget armor. Det er ikke 24 eller sådan noget, vi skal have. Hvad? Det er ikke 24 eller sådan noget, vi skal have. Det ved jeg så ikke. Sætter den bare ud over det hele. Nej, jeg kan bare gøre sådan her, prøv at se. Hvis vi bruger en stack. Vi skal lige have noget træ for sikkerheds skyld. Øh. 44, det var godt nok mange. Måske skal vi snakke noget mere. Tror du ikke, det var sjovere? Jo. Ja. Gud. Hvad skal vi snakke om? Wow! Shit, man! Ej, du er klam. Stod du lige en brud? Nej! Nå, nu er det bare ligesom... Nå. Det gjorde jeg seriøst ikke. Og vi skal også optage meget mere i weekenden. Ja, hvis det bliver herhjemme. Det kan også være, det bliver hjemme med dig. Så kan vi... Ej, må ikke også, vi kan blive lidt her. Vi kommer også herhjemme. Så må vi jo
Så skal vi være sent op. Ja. Jeg tror bare, det er sjovere, hvis man snakker som, du ved. Jo, ja. Så hugger vi lige den blok, så hugger vi lige den blok. Men som sagt, så skal der også nok komme noget musik ud. Det er bare på grund af, nu er han hjemme ved mig, så kan vi lige så godt optage en masse af det her. Ja, lige præcis. Og som vi har sagt, så skal der nok komme flere sange ud. Ja. Og vi kommer måske også... Vi arbejder nemlig på vores sang, som vi selv vil lave. Ja, vores helt egen sang. Ja. Den skal ikke lige forvente, den kommer i morgen eller sådan noget. Der går lang tid. Der går rigtig lang tid. Der går rimelig lang tid, før vi får det. Det er bare lige midlertidigt. Jeg tror faktisk, vi har brug for noget mere træ. Jeg skal være helt ærlig. Og så venter vi bare med at lave det. Skal vi ikke lave den anden i stedet for det kedelige? Jo. Først... Ej, vi laver det bare lige sådan, og sådan der. Ja. Sådan. Og nu kan I jo ikke lige se, hvad jeg mener, men... I får det at se. Oh my god. Det der laver jeg altså lige færdigt. Oh my god. Okay, vi kapper lige. Ja, 2 sekunder. Wap-pa-pa-pa-pa-pow. Så er vi tilbage. Ja, og vi har alligevel udhugget lidt træ. Ja, det gjorde vi altså. Vi havde ikke... Oh my god, så glemte jeg at lave det. Nå, ja. Vi blev enige om, at vi snakkede sammen lidt for lidt. Ja, vi snakker for lidt. Ja, så vi vil gerne lige vores fremtidige YouTube-kanal. I skal skrive, hvad vi skal lave. Af sange. Ja, af sange. Af synge, altså. Ja. I skal bare skrive så mange. Og nu har vi fået en... Skriv din yndlingssang, altså bare. Ja, skriv din yndlingssang, så skal vi prøve at se, om vi kan komme ind i den. Ja. Men mindre vi ikke kender sangen og sådan noget. Ja, men vi skal nok finde ud af det. Ja, vi kender de fleste sange, eller så må vi lige lære den. Det fede, rigtig fede at starte en YouTube-kanal op, det er, når man får nogle subs fra rigtig kendte. Ja. Og det er fedt. Vi har fået en subscriber fra Kim Larsen. Det er fedt. Det er virkelig fedt. Og nu vil vi så beære ham med den første subs, fordi fra vores første kendte, så vi vil synge Jyllandia på et tidspunkt. Ja. Det bliver nok her i weekenden, eller andet. Ja, vi ved ikke. Det bliver nok her i weekenden. Ja, prøv lige at se det flotte hav. Look on the nice water. Ja. Gold. Smør. Det er smør. Skal vi ikke lave fuld rustning? Jo, gør det. Det kan vi faktisk godt nu. Så gør man bare sådan her. Prøv at se. Boop, boop. Og vi har stadig 9. Frøderen, mand. Jeg tænker på, skulle vi ikke bygge et her, og så have noget hegn? Jo, og så også gøre det på den anden side. Ja, det er det. Og så skal vi også have lavet en redstone blås, når vi får sådan noget. Det er mega awesome til redstone. Ja, jeg er også awesome til redstone, men... Det tager bare... Det er bare en lås. Jamen, den laver vi off-camp. Ej, det gider vi seriøst ikke. Behøves vi det, Christian? Det finder vi ud af, Jeg synes, de er så træls nogle gange. Især hvis der er repeater på. Og så bliver de stoppet, når man logger ud og sådan noget. Nu skal vi have 9. Vi skal have 10. 4. 6. 7, 8. 9, 10. Fint. Og så den sidste der. Så skal vi bare sætte noget... Ja, 3. Det er meget flot. Det skal være rimelig.
det er mega flot med det tag der. Det er faktisk nice hus. Mm. Vi har filmet i 10 minutter. Shit. Jeg tænker på, at vi måske kunne have en lille farm her. Nej, skal det ikke være lidt længere væk måske? Jo, det har du selvfølgelig ret i. Men skriv nogle Sange. ting, vi også kan lave her i, hvis der er noget. Ja. Og det skal ikke være sådan noget fuldstændig Overdrevet sindssygt. som I ved, vi alligevel ikke kan lave. De kender os nok ikke helt, men ikke noget overpowered sindssygt. Det er for eksempel ikke en elevator, der er lavet med Jeg kan faktisk godt lave en elevator. med pistons. Det kan jeg faktisk godt lave, men eller Ja, det gider vi. det gider jeg bare ikke. Det tager lang tid. Og alle de pistons, vi skal bruge. Og redstone og alt det skidt. Og vi har ikke engang et stykke redstone endnu. Tror jeg. Jeg hader blæksprutter. Kom, vi skal have nogle seeds, så vi kan få lidt brød. Eller en farm. Ja, det er også det, jeg tænkte. Men jeg tænkte bare, det kunne være fedt, hvis vi lige satte noget jord der, så kunne vi have det som farm. De ved siden af brøndene, så får det også noget vand, i stedet for at vi skal til at sætte vand. Du ved, de skal jo være våde. Nå ja, det er faktisk ret. Men det kunne vi godt. Måske bare lige en midlertidig farm. Ja. Det skal ikke blive ved med at være der. Det synes jeg i hvert fald ikke. Nej. Det kan vi i hvert fald ikke finde ud af. Jeg synes i hvert fald, det kunne være nice. Så har vi 7 seeds. Er det ikke nok til at starte med? Men kunne det ikke være fedt nok? Prøv at forestille dig noget jord her, og så nogle seeds. Eller bare her. Nå ja, her omkring eller hvad? Så skal vi først lige lave en lig. En hole. Bare en trælig. Et stenlæg. Ikke. En trælæg kan ikke holde til noget som helst. Jeg laver altså en stenlæg. Ja, bare det. Det er så dumt at lave en diamantlæg. Ja, det er det dummeste, man kan gøre. Så kan vi lige skal lave trælig. Ja. Eller en masse trælæg. De er... Altså, det kan godt være, at de holder i lang tid, men det bliver ikke bedre på nogen måde. Skal vi gøre sådan her? Ja, sådan der. Okay. Ej, vi kan vist godt lave. De kan godt nå helt derind. Ej, det synes jeg ikke, vi skal. Ikke så langt ind. Det er kun dem, der er lige ud til vandet. Oh my god, så dø der. Oh my god, dø. Dø. Også den der i midten der. Sådan der, og sådan der. Så nu tror jeg også, vi har rigeligt plads. Jeg synes bare, det ser lidt. Det kan det ikke bare være midlertidigt, indtil vi får lavet det der andet der? Hvorfor noget andet? Det der andet der... Som jeg foreslog? Ja. Men det kan vi da bare lave nu. Nej, kan vi ikke bare gøre det her lige til at starte med? Vi skal også snart til at stoppe. Ja. Men skal vi ikke lave en episode til? Jo, det tror jeg faktisk. Vi gider ikke lave det helt i et, for så tager det 3 år at uploade. Men vi ses i næste episode af Minecraft, hvor Hjalte også spiller. Ja. Yeah. Ha. Farvel. Yeah. Vil du sige farvel? Goodbye. Musik.